Vi er fortsat nede i anlæger. Vi snakkede lidt om i gourmet sidste uge, og vi kan godt holde os lidt på landarbejde. Vi snakkede om, at Tors, det er jo en landbrugskommune. Der er jo lidt af at være mange store gårde rundt om kring her, og mange stolt landmænd, som sætter sin ære i at holde gården og jorden rundt omkring flot. Og det nærmer sig jo høst og sådan, og så er der mange landmænd, der går ud og lige står lidt med hænderne på ryggen og står og kigger ud over avlt og ser, om det ser lov nu, eller om... Ja, hvad er det sådan ellers kan fordine det at gå med? Hvad man ellers kan fordine det at gå med? Ja. Så jeg har skrevet en limerik om en sådan landmand der. Ja, han er lige godt stor der. Ja, nej, nu er lige lidt stor der. Ja, så skal din skal gå med nu. Han stod der på marken og lutter. Lidt på vjent, det hører og brutter. Han kan fise, han kan fjås, han kan rumme lige en dås. Sætter han i hovedet og pøj, sputter. Det gør han. Det er hans jord. Selvfølgelig. Ja. Sådan er det. Vi siger tak for i aften. Det har jeg lovet dem, der er nok en spurgt lejebrugsminister. Nej, men det er sådan noget der. Det kan man godt gøre, når man står med fødderne. Er du sikker? Ja, nå. Helt sikkert. Det var to på top i og tos for den her uge. Vi er tilbage igen i næste med et nyt torsdagsdigt.